hvor Britten står her. Nej, ja. Mit liv har siddet rigtig fast i mange år, så synes... Hvis jeg føler, at det hjælper mig også med nogle ting, så synes jeg, at jeg skal gøre det. Det her tomme flasker. De skal sælges. Og de her skal bare sådan tømmes, den her. Jeg har så heldigvis de her kasser her. Jeg bliver nødt til at fylde det her op i nogle kasser på en eller anden måde her. Det må lige hente en skammer, så må jeg sidde og gøre det. Jeg må få mig op i nogle kasser på en eller anden måde her. Der er små dyr, der løber rundt her. Nej, der har vi mine sokker her. Altså ekstra sokker. Ekstra sokker og ekstra underbukser kan jo ligge der. Bare i en. Det kunne så godt, den her. Her har vi min der ekstra harddisk. Jeg skal have et andet video om op på ting, der kan jeg lægge op i en. Der er alle sådan små ekstra harddisk. Det er helt fra Mokotv nummer 1. Har jeg jo 15.000 gigabyte og sådan noget. Jeg har kigget på dem. Det er ikke jeg skal kigge. Jeg skal bare tømme det her. Men jeg skal ikke smide for meget rum af den kasse. Men det er det, jeg skal til. Der kommer sådan en 5.000 GB ekstern harddisk. Der kan ligge fem og sådan på her. Men det vil tage flere dage. Her der er over 15. Der er måske over 15 af de der. Det vil tage flere uger på papir. Jeg lægger lidt papir her. To sterillys. Jeg ved ikke, hvor alt det skal ligge henne. Så men nu er den her skuffe tom her, den øverste her. Det er skuffe tom. Faktisk skufferne er tomme her. Lad os prøve at flytte nogle af de der kasser her. Et eller andet sted her. Nå, nu ringer det. Det er nok postbudet. Jeg simpelthen vil stoppe videoen her.